Hej, og velkommen til Jagten på det begge. Nu skal vi ud og trolde gæde. Følg med her. Jamen, så er vi ude igen og troller på vores svenske sø op i sommerhuset. Og i dag skal vi trække sig lidt mere. I dag vil jeg prøve med fire stænger ud. Må vi se, hvordan det går. Og jeg er alene igen, fordi jeg skal bruge paravaner, og det gider Daniel ikke være med til. Så ja, fire stænger, hvor jeg skal finde det dybde hul der, hvor jeg fangede fisk i sidst. Og vi har fire stænger, som sagt. På den stang her længst ude, der har jeg kamera på, og så har jeg en Savasker-skalle på den der. Stang nummer to der, det er den nye Burbot, som vi har købt. Stang nummer tre, der har vi vores brown trout fra Savasker. Og stang nummer 4 har vi også en skalle mere på. Og trollinghastigheden, det bliver 3 på vores trollingmotor fra Biltema. Vi kører på 3'eren, så kører skallerne bedst. Så nu mangler vi bare på at finde dybdehullet, og så få sat stangen, og så er vi i gang. Så følg med her, se hvordan det går. Vi starter med de yderste stænger, er det nogle kloge mennesker, der siger. Det gør vi. Så vi drejer lige burbotten bagud her. Til at starte med, hvis vi kan. Yes. Og det er den her del af det, Daniel ikke gider. Det er jo der, hvor man sætter stængerne. Det kan nemlig godt drille lidt. Specielt når man er som os. Vi er lidt uøvede i det nu. Men når skidt er vel sætter, så skulle det gerne spille. Og så har vi bare forøget vores chance til at fange nu. Gevaldigt. Men så kører stangen nummer 1. Prøv at sætte stangen nummer 2 her. Så sidder den. Så mover vi over her til den næste. Og vi troller rundt, der var det en 10-12 meter dybt. Det er dagens mission simpelthen. Og som sagt, vi har haft mest held med vores skallebaits her. Så det er dem, vi starter med at sætte yderst. Så er det hele sat. Så er det bare med at nyde turen nu så, hvis vi ellers kan få placeret kamera sådan et sted, uden at vi drejer båden helt tørt rundt. Jeg kan fortælle på mobilen, hvornår vi startede med fisk. Faktisk sådan okay midt eftermiddag. Kvarter over 4 var den. Er klokken nu, og vi har nok været i gang i en halv time, så lige sådan midt ude her, der er det et hul, som jeg gerne vil passere. Og jeg fik en fisk i går på 70 cm. Håber, det måske kunne stå noget, der var lidt større. Så passerer vi det gode sted her.
kom vi ind i det næste hul, har vi lige haft en plateau på 10, og så kommer vi ned på 12 igen. Og så er der masser af sten på bund, så er der en god struktur. Det kan selvfølgelig være, at hvis vores bait går for dybt nu, at vi fastner på bunden, men det tror jeg ikke. Det må det vi ikke gøre. Nu kan vi måske opleve, at der er nogen, der hopper på bunden. Vi kommer ind på 7-8 meter her nu. Så vi på vind. Kom vi lige op på en lille plateau, som er 8 meter. Vi kommer ud her i vind. Så, nu jeg lader det ved. Ordentligt ved er det også. Og nu er det spændende, venner. Nu vil I følge med her. En ordentlig motherfucker bid er det, kan jeg godt sige. Nu skal vi lige styre den her samtidig. Når man mindst aner det, så kommer det en ordentlig bas på. Oj, og der er på, der er på bøgerbåten. Og det er klart, at vi ikke har kamera på den nu, så vi kan lige have nettet klar. Jeg håber selvfølgelig, at det er et ordentligt svin. Oj, det ser det ud til. Oj. My God, det er et monster. My God, det er et monster, det er. Jeg håber, I ser det her, venner. Vi flytter nu i den der stanghul. Nej. Jeg håber også, du følger med på kanalen, Daniel. Jeg kunne godt have brugt dig nu. Og den er ikke i nettet endnu. Den slid sig fri. Den slid sig fri lige i nettet. Woo! Holy mama. Oj. Det er et ordentligt bedst. Det er et ordentligt bedst i nettet her. Så, og det var bøgerbåten, der gjorde det. Okay. Jamen, vi lader den, ligesom sidst, så lader vi den ligge i nettet og hygge sig. Jeg tør ikke helt sige, hvor stor den kan være. Vi løfter den lige. Åh, for satan. Er nok en 5 kilo, eller noget i den stil. Vi skal lige have styr på vores stænger. Før vi tager den op og kigger på den. Så. Så var alle stængerne oppe. Ja. Så vil vi se, om vi kan få jer med her på en kigger, når vi nu løfter. Skal vi se, om kameraet kører det. Ja, ja. Vi løfter et ordentligt bagstop her. Oj. Skal lige have gjort
Oj. Oj. Det er meget fin fisk. Meget fin fisk. Oj, lige så stille lidt vand. Oj. Den har også nogle ordentlige spor efter noget kampværk. Tor 5. En meter og 5 siger. Det her. 1 meter og 5 centimeter. Den vil vi selvfølgelig også gerne veje. Så. Det er en rigtig gedde fra Nordhørken i Sverige. Hvad siger så? En ordentlig en. En ordentlig kravat. 5,5 kilo. Ja, det må man sige. Det er noget at skrive hjemme om. Hvad siger du så, Daniel? Ja. Ordentlig kravat. Det er selvfølgelig lidt synd med de store gedder her. At man får håndteret dem så meget. Men vi vil bare være sikre på, at den er okay, før jeg genudsætter. Sådan. Og altså det kan man jo vælge at bruge net til at hjælpe sig lidt der. Og den er klar, det smutter. Tak for besøget. Yes! Sådan der! Woohoo! Åh, det var fedt. Det var bare fedt. Åh, yes. Jamen, så har det været en god dag. Fantastisk. Åh, det var en flot gedde. Og ja. Nu er vi her pludselig kommet med i over meterklubben. Den var 1 meter og 5 centimeter lang. Så over 1 meterklubben, men den vejer så kun 5 kilo. Så ja. Ja, det var jagten på the big one. Det var en big one, må man sige. Men ja, og det var på den nye Burbot blink. Nu skal jeg lige vise det, som jeg har fået nogle penge af min mor og far. Til min kommende fødselsdag. Det er faktisk ikke været min fødselsdag nu, men da jeg nu er på besøg i Sverige, så fik jeg lige nogle penge til det. Og det var rigtig spændende. Nu skal vi lige have dig fri her. Det var rigtig spændende, fordi det skete, lige når jeg trikser rundt med gedder og net og motor og fire stænger, lige hvor den kommer tæt på båden, så slipper den simpelthen fra blinket af. Og så, ja, så var den fri i nettet. Så det var bare heldigt for mig. Så, jamen vi vil køre en lille smule videre med Burbot blinket her. Og nogle af de andre. Så, men jeg tror, vi vil have puttet kamera på den her nu. Skal. Kom vi lige fra den anden vej. Jeg håber på, at den her gedde har en bror eller en søster, eller måske en mor, som står der. Nu skal vi lidt ud igen. Nu kommer vi helt ind på 6 meter her. Det er ikke godt. Så er det bid igen. Er det samme? Så burber den igen. Så burber den igen, venner. Og vi vil hjem og købe træen, så vi... Vi er nettet klar igen. Thank you.
vil jo gå ned af. Oj, oj, oj. Ikke. Yes. Og det er fisk i net igen, venner. Så kan det næsten ikke blive bedre. Så vil vi køre vores sædvanlige... Hov, skal du ikke ind i propelleren der, skat? Vores sædvanlige tur her, når få de andre stænger op. Og få styr på, hvorfor den retning båden kører i. Lige nu så styrer vi lige mod land. Det er måske ikke det mest heldige. Den laver nogle fede rusninger. Og nu er vi kommet til den sidste stang, så kan vi tage... Sådan. Okay, så vil vi lige flytte jer herhen, hvor I kan være med. Sådan. Sådan. Vi starter med at tage vores Woodwolf-kamera fri her, hvis vi gør det. Det var måske ikke det nemmeste. Nej. Wow, wow, wow. Vi sætter stangen op igen i stangholder. Så er vi den ude af vej i hvert fald. Så flytter vi lige lidt ledninger her. Så løfter vi op og kigger, hvordan det ser ud. Så vi ser, hvad for et slags dyr, der kommer op her. Okay. Ja, det er jo båden lidt for lille. Må man se. Specielt når vi også nu har kamera med her. Sådan. Men vi vil jo gerne se på, hvad vi fanger for noget. Og vi ser, hvor alle krogerne er hen og sådan noget. Hvis det nu er den samme fisk, så er det jo rigtig sjovt. Så var krogen nu. Så må vi se her. Den slags skal væk. Hej, den er ikke helt lige så lang. Den er... hvis vi strækker den lidt, så kan vi 100. Ja, 100, hvis vi strækker den lidt. Nok en mere. 99, vil jeg sige. Ja, 6,42 og 99 lang. Det er en pæn fisk, må man sige. Så den er helt klart godkendt. Den er en ordentlig tænder. Yes. Så vil vi prøve at lave en udsætning af den så. Og der var Burbot igen, som tog den.
mænd har det noget mere slemt. Så er det vand. Sådan, tak for kampen. Det findes bare en ting at sige. Yes! Yes! Kortarmen tykker! Ha! Ja. Nu sætter jeg... Nu vil jeg lige prøve at få den ud af nettet. Sætter kun den, og så kører jeg hjem og får noget spist noget burger. Dejlig tur. Dejlig tur. Så lad os sparke nogle røv og komme hjem af. Det var alt for denne gang for jagten på det big one. Tak fordi I kiggede med og knæk og bræk derude.